I dag der er vi ikke i vores egen skov. Der er vi i en helt anden skov. Og her er bare så flot. Danmarks største hundeskov. Det er faktisk første gang, at jeg er i Hareskoven. Og vi har taget Vilma med i dag. Og Hareskoven er Danmarks største hundeskov. Ja. Udover det. Og da vi simpelthen lige taget sådan en lille hyggetur. Nu går på snoren, skat. Ja, ja. Så får hun bare mere snor. Så. Og Vilma tager det selvfølgelig rigtig flot. Nu har jeg talt så meget om den her hareskov til Bettina. Og så siger vi, hvad skal vi lave? Skal vi ikke vi skulle gøre et eller andet? Så siger hun, hvor det er. Så skal vi med ud i den der hareskov, der du har talt så meget om. Hvor er den henne? Så siger okay, det gør vi så. Og nu er vi her, og det er hyggeligt. Så skal jeg. Kan jeg prøve at se? Hun er jo 14 måneder gammel. Og hvis I kigger lidt, hvad hun laver nu, så står hun og kigger på, der er en lille bitte valp dernede. Jeg prøver lige at zoome. Og en anden lille valp dernede. Hey, film mig blive. Kom. Film mig. Ja, man så kan kalde på hende og sige, hey, du skal stadig blive her, skat, ikke? Hun vil jo gerne, hun kan godt se, at det er valp, og hun kan godt se, at hey, det der det er meget hyggeligt. Og den kunne jeg da godt lege med. Men det er jo fedt, at man lige kan kalde på hende, og hun tager det roligt. Og egentlig bare er her, ikke? Og det er det, der kan føde. Der er også meget, hun skal forholde sig til, fordi der er jo også børnene, der gynger, og der er nogen, der laver snobrød, det er helt hernede. Jeg prøver lige at zoome en gang. Ja, det er godt, at du kunne gå ned og knæle over til siden. Ja, man kan godt se det. Og du kan lige gå over til siden, så kan man se det. Ja. Dernede. Så der sker rigtig meget. Det er jo nærmest, hvor det er forår. Det er forår næsten. Nej, det er efterår. Det er faktisk efterår. Ja, det er det. Det er faktisk efterår. Ja. Og nu tager jeg dem selvfølgelig et snor. Ja, nu kommer der nogle hunde herned af. Ja, det er ikke måske. Fordi, de ser meget søde ud. Ja. Og de løber løs. Så vi går bare dernede af. Det gør ikke noget. For os, så hun også har været med i det der. Det er mange gange.